Jeg vil gerne fortælle lidt om vores forsøg for UV-stråling og solcreme. Vores formål ved forsøget det var, at vi gerne ville undersøge, hvilken effekt solcremen den har på solens UV-stråler, og vi vil også gerne undersøge og prøve at finde ud af, hvor meget solcreme man skal bruge for at opnå den beskyttelse, som der står på solcreme. Og vores hypotese den går ud på, at jo mere solcreme vi smager på, jo tykkere lag det bliver, jo højere bliver faktoren også, og jo mindre UV-stråling kommer der igennem. Og vi regner med, at det bliver en potenssammenhæng, at faktoren den stiger med en vis procentdel per gram solcreme, der kommer på. Og vi havde så en UV-sensor og en UV-lampe, og så afstanden mellem de to var det samme under det hele. Og så havde vi en overhead, som var 15 x 15 cm. Og så tog vi 0,2 gram solcreme på for hver måling. Og så fandt vi så gennemsnittet af. Vi målte 5 steder, og så fandt vi gennemsnittet. Og så har vi nogle resultater af det her. Og her kan vi så se, at for at vi fik en faktor på 10, så skulle vi op og have en masse på 1 gram solcreme. Og det har vi så puttet ind i vores en graf i koordinatsystem her, hvor faktor opad og en masse i milligram henad. Og så kan vi se, at den er potens. Den er mere potens, end den er lige i hvert fald, men hernede, der er den meget lige i forhold til potens. Så har vi lavet en tendenslinje, og så vi ser også, at dens R-værdi kun er 0,75, og den skulle helst være så tæt på 1 som muligt. Så har vi fået en ligning for vores tendenslinje, den har vi her. Og så har vi så fået vores ligning der, som er f af x lige med 0,864 gange x minus 1,3494. Og så for at finde ud af, hvor mange gram for vi får faktisk 10 i forhold til vores ligning, så sætter vi 10 på fx plads her. Og så det giver så 13,41, og så giver det 1,34 gram. Og så skulle vi så prøve at finde ud af, om det samme galt ved en faktor 30. Så vi satte 1 gram på, og så kan vi så se, at der får vi en faktor på 39,52. Så det er ikke det samme, så man kan ikke gøre det ved alle faktorer. Og så har jeg så fundet jeg vil gerne finde ud af, hvor meget solcreme jeg skulle bruge for at dække hele min krop, hvor mange gram. Og så for at regne overfladen af mig, så har vi en formel her, som regner det, og så har jeg sat, hvor meget jeg vejer ind, og hvor høj jeg er ind. Og så får jeg så, at min overfladeareal er 1,681 kvadratmeter. Og så skal jeg så finde ud af, hvor meget solcreme jeg skal bruge. Jeg ved, at jeg skal bruge 1,34 gram til at dække overheaden, så derfor finder jeg ud af, hvor meget areal overheaden har. Og så laver jeg min 15 cm om til meter, så det er 0,15 gange 0,15 i 0,225. Og så dividerer jeg så min areal med overheadens areal, og så får jeg forholdet, og det forhold, det ganger jeg så med 1,34, som er det gang, der dækket for overheaden. Og så får jeg så at vide, at jeg skal bruge 10,01 gram for at dække min krop. Og hvor mange gange kan jeg så smøre mig ind i sådan en bøtte. Og bøtten den indeholder 200 gram, så jeg tager de 200 gram og dividerer med de 10,01, som jeg skulle bruge per gang. Og så får jeg så et svar på næsten 20. Så det vil sige, at jeg kan smøre mig ind næsten 20 gange på sådan en bøtte med solcreme. Ja, og så kan jeg så konkludere, at der på en overflade af 15 x 15 cm skal der bruges en masse på 1,34 gram solcreme af faktor 10, for at det passer med på bøtten. Og jeg kan også konkludere, at jeg skal bruge 10,01 gram faktor 10 solcreme for at dække min krop og få den samme styrke som på bøtten. Ja.